Hej alle sammen, velkommen til i dag. I dag er vi lige ude i gangen. Og nu skal jeg lige holde den rigtigt. Wow. Jeg håber fandme bare ikke, at jeg taber. Nå, men i dag er vi så ude i gangen. Julesen er lige ude på en lille klatretur. Jeg skal lige få til at fokusere. Nå, jeg har fået en ny Huawei P. Jeg har lavet en video lige før. Men den gik ud, eller der tog så meget tid før. Før den gik online på YouTube, så nu prøver jeg igen, og nu håber jeg bare, at den her den glider, så nu er det så her. Ja, jeg kan se spejlet af. Det tror jeg faktisk. Nej, jeg kan nok ikke se den, men den er meget fed. Så åbner vi lige. Skal lige ordentligt fat. Ja. Så, ja. Ellers er der ikke så meget. Undskyld, jeg ligesom går sådan lidt dumt. Men det er fordi, jeg er meget nervøs, fordi for lang tid siden, der havde jeg en iPhone 5S. Og der var det, at jeg hoppede ud over der og ned på gulvet. Så røg den ud af min lomme. Oh shit, man, det var godt nok tæt på den. Og gled hele vejen hen ad gulvet. Og hele vejen derned. Jeg kan lige prøve at gå derned hurtigt. Jeg gør det igen. Det var hele vejen. Det dybere end her. Det var. Den røg helt deroppe fra. Og så hernede. Ligger der egentlig stadig glasfiber? Nej. Nå, vi går op igen. Så. Jamen ja, det var lige det, jeg ville fortælle jer, og sådan. Og så skulle der vist komme nogle flere videoer på min kanal. Og Julie, sådan siger farvel. Så nu. Ha' det godt, og vi ses i næste video, hvis der kommer nogen. Hej.